Men hvor er kanelkernen? Det er sikkert Pippe, der har spist det. Pibe! Det er altid Pibe. Pibe, hvor er det? Jeg har. Pibe, kan du svare på, hvorfor der ikke var kanelkage? Kanelkage tilbage? Det var en fejl. Men Pibe, det er ikke i orden. Jeg ved godt. Har du spist en kage? Det forlader mig. Det gør vi! Hvad sker der? Jeg har ikke mere kage. Jeg har ikke flere venner. Nej, Pibe, det er for hårdt ved. Hvad er det til? Pibe! Pibe! Ej, stop. Ja, Vi var ikke for hårdt ved dig. det var vi. En for alle.